Klokken er 8, og alt under fred og idyl i Thyborøn Havn. Men få minutter senere bruser redningsskibet Marsa Lærke ud igennem havneindløbet. Og kort tid efter følger det store redningsskib Vestkysten. I hård kuling med vindstød af stormstyrke er Thorsmindekutter Nordway blevet ramt af en forkert sø ud fra havnen i Thyborøn. Skibet blev blevet vandflyvet. Ja, vi har rapporteret af foto. Og hvad sker der så nu? Det sker der. Så skal redningsbåden prøve at have en lige over der, og så få en slag over ham, så kan vi slå ham ind i havnen. Jo. Og ved du hvad, der var noget med, at der også var ild i maskinrummet? Ja, det var, han sagde, at der var ild i maskinrummet, det de lå i tæt, så de ved, og igen der nu, om det brændede dernede, eller det er gået ud af selv, fordi jeg bruger en ildbarn. Nordway er nu under 1 sømil fra kysten ud fra Thyborøn. Jamen altså, vi kan prøve at gå lidt længere frem, og så har vi sådan en kanon, vi vil kaste din over til dig, hvis vi så ikke går godt tæt på dig. Så vil vi skyde med en kanon. Jeg går ud fra, at jeg er klar med en bossag, og til at modtage det kasteline. Det kan jeg snart blive. Ja, det er det, du. Jeg går lige op igen. Okay. Vestkysten, nu strøm lige der. Det første skud, der kommer den også over, og den lander fint. Det er et perfekt skud. Og i forbindelse med, at han hiver linen over til sig, så brister den. Hvor brister den? Ved I det? Ja, den brister over omkring ham. Lige hvor, det ved vi ikke endnu. Og hvad der får den til at briste, det ved vi heller ikke. Men det vil vi selvfølgelig prøve at se, om vi kan finde ud af, så vi kan se, om der er noget, vi kan forbedre. Eller... Ja, den skal jo vel helst holde som snor, skal den ikke? Jo, men der er selvfølgelig grænser for, hvad en snor kan holde til. Norge, det var mange på i dag. Vestkysten bliver nødt til at opgive at få en trosser over. Det store redningsskib er selv kommet for tæt på kysten. Det mindre redningsskib Marsa Lærke overtager. Marsa Lærke har højst 2 forsøg, inden kutteren rammer kysten. Ja, det kan jo rundt blive farligt, hvis det er sådan, at båden ikke går an at synke, så og der kommer så meget vand i det skib, det synker, så skal vi have folk op i en fart, jo. Og mandskabet på kutteren er begyndt at pakke redningsflåden ud. Men endelig lykkedes det. Marsa Lærke får en trosse over til Nordway. Klokken er nu 10:15. Kutteren og dens 4 mand store besætning er sikkert i havn på slæb efter redningsskibet. Og kort efter kunne lettet, men rystet skiber sætte fødderne på fast grund. Men det er på grund af vejret, ikke? Ud for det her, tror du? Ja, det var det. Ja. Men ved jeg godt, der kan jo være en stor bølge eller dødning af ildsejlen til Brønde, men vi har altid slået den ind helt skinnet, så var jeg så uheldig det her. Så det er første gang, du er ude for sådan noget? Ja, det har jeg aldrig været med til før. Men så får man sådan en lærestreg af en slags? Jamen lærestreg, du er uheldig simpelthen. Det er en forkert side. Den kan altid komme, den kan komme over, og den kan altid være der. Hvor mange er I ombord? Vi er 4 mand. Jeg er også uheldig, at vi har en turist med, eller en, der vil gerne prøve det. Det er også så uheldigt, som det kan være. Så han fik en flyvende start? Ja, det må jeg sige. Var I bange på noget tidspunkt? Ja, det var det. Dengang der var ved at vælte, der var et stolt ved, det var svært. Så dig, de kalder en turist, er det første gang, du er ude at sejle nogensinde? Nej, det er det ikke. Jeg har været ude at sejle før. Er det første gang, du er med her? Ja, det er. Det er vel næsten dumt at spørge, hvordan det så var? Ja, det var ikke sjovt i hvert fald. Det var det. Hvordan oplevede du det? Ja, det var frygteligt i hvert fald. Det var det. Var du bange? Ja, det var jeg. Meget bange. Det var ikke sjovt. Du skal måske aldrig ud at sejle mere? Ikke lige nu i hvert fald. Jeg tror, der skal lige gå om 14 dage med, inden jeg skal med i hvert fald.